Hej. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan man monterer en link-adapter korrekt op i link-skinnesystemet. Og jeg vil også vise jer, hvad man kan gøre, hvis man oplever problemer med at få lys, når man har monteret link-adapteren op i skinnesystemet. Det man skal gøre, det er, at man skal kigge på adapteren, hvor man kan se, at der er et spor i den ene side af adapteren, og i den anden side af adapteren, der er der ikke noget spor. Og så skal man kigge på sin skinne, og der er det ligeledes sådan, at i den ene side af skinnen er der et spor, og i den anden side af skinnen er der ikke et spor. For at man kan montere linkadapteren korrekt op i skinnen, der skal man så sørge for, at sporet på adapteren sidder i samme side som sporet på skinnen. Så det vil sige, at det skal man finde ud af. Godt, det sidder i samme side. Så presser man adapteren i bund, og så skal den i bund, og så drejer man, sådan så den står på on. Kan vi lige prøve at tage et close-up af her. Kan man se, man har rillen på adapteren, rillen på skinnen. Den er monteret helt plan med, og så har jeg drejet her. Kan jeg lige prøve at gøre sådan der. Nu er der ingen strøm, og nu er der kontakt. Hvis man så oplever, når man har gjort det her efter den her metode, at der ikke er strøm, så kan det skyldes, at de pæler, der går ud og danner kontakt med kobberet, de ikke helt når ud. Og det er nok nemmest at vise, hvis jeg kommer tættere på igen. Hvis man prøver at dreje den her kontakt rundt, som hvis at den var sluttet til strøm, som jeg viste før, så kan man se, der er nogle pæler her, der går ud og danner kontakt med kobberet i skinnen. Og hvis man har bakset lidt med det, ikke helt kunne få den til at sidde korrekt og så videre, så kan de fjedre, der sidder bagved her, de kan godt lige blive lidt sløve, fordi at de har været ude og presse på noget, der sad tættere på, end det den egentlig er designet til at ramme. Men det man så kan gøre, det er at tage ved med en tang omkring de pæler, og så lige vippe dem lidt ud. Den her vipper man lidt ud. Og den her vipper man også lidt ud. Så har man lige hævet lidt ud i de her små metalflige, og sørget for, at de ikke længere er presset så langt ind. Derefter tager man så bare sin adapter, drejer op igen, og så vil man have kontakt. Hvis vi så kigger på adaptertyper, der er den her link-adapter, den kan man købe separat og hænge en pendel op i. Og det er også den type adapter, der sidder på langt de fleste af de spots, der passer direkte op i skinnesystemet. Men vi har også nogle nye spots, der har en lidt anderledes type adapter. I kan se her. Det er simpelthen en, der bare sidder på selve lampen. Meget diskret, meget usynlig. Og den skal monteres lidt specielt. Hvis man kigger op i skinnen her, og prøver at holde den på, sådan. Det er lidt svært at se. Man kan se her, at der er en side af den del, der skal op i skinnen, der er buet, og en anden side, der er retvinklet. Hvis jeg så prøver at sætte den ned i skinnen, skal jeg lige se, så kan man aldrig dreje den vej rundt, hvor den er retvinklet. Så hvis man prøver at gå den vej,
så vil det ikke være muligt at montere den. Man skal i stedet for montere den vej, nu skal jeg lige helt ned, hvor man har den buede side, og så kan man dreje rundt. Sådan. Og hvis vi zoomer helt ind, så kan vi så se, at nu er den buede side over i den modsatte side, og den flade er i den her side, og så er den drejet på plads. Jeg kan lige afmontere den igen. Man sætter den ned, holder øje med, hvor er den buede side, og så drejer man ind mod den buede side, og så er den monteret. Det var montering af den ganske almindelige linkadapter op i skinnesystemet, og den nye, lidt mere specielle linkadapter op i skinnesystemet. Det var det hele. Hej.